Mit navn er Dennis Demokrit. Jeg står ude foran et hus i Odder. Det hus, som jeg står uden foran, det tilhører kunstneren Søren Sokrates. Søren Sokrates han bor her i Odder og laver også kunst her i Odder. Søren Sokrates han har bevæget sig i mange stilarter, som for eksempel modernistisk, kubistisk og mange andre. Fortæl, hvad det er, du synes, der er så super cool ved din kunst, Søren Sokrates. Kunsten lægger leve! Søren Sokrates, hvordan vil du karakterisere din stil? Nok modernistisk. Udenisme. Der er nogen, der siger, at du er en af de mest velbevandrede i kunsthistorien. Er det rigtigt, Søren Sokrates? Jamen, jeg kender jo ikke kunsthistorien, vel sådan. Men jeg har været der, hvor de andre har været. Ikke? Jeg har været der, hvor de har været, og der har jeg også været. Men der er jeg jo ikke længere, vel? Hvad er det for en proces, du er i? Det var i processen med at lave kunst, jo, ikke? Det er jo der. Jeg er i en proces. Jeg laver et billede. Og billedet er tavst. Hvordan forløber en sådan proces for dig, Søren Sokrates? Jamen, for satan, ikke? Det er jo det. Jeg gider næsten ikke det her mere, vel? Nu spørger du ordentligt. Søren Sokrates, hvordan forløber sådan en proces for dig? Jamen, det starter jo med det tavse billede, ikke? Starter processen med billedet? Altså, jeg har jo sagt tidligere, ikke? At billedet er abstrakt. Og billedet, ikke? Abstrakt. Søren Sokrates, er det et ensomt liv at være kunstner her i Odder? For helvede, altså. Nu kommer det der amatørkunstner. Peter Platon. Han er fandme bare så... Du er fandme bare dum lortekunstner, mand. Amatørsvin. Kubistsvin. Fuck dig, narkunstner. Spade. Jeg hader ham, den Peter Platon. Han er fandme en nar. Søren Sokrates er også en praktisk mand. Når han ikke laver kunst, kan han godt lide at gå rundt og lave på sit hus. Både reparere gamle skader, da det er et gammelt hus, men også at bygge til. Hey Søren Sokrates, kan du fortælle mig, hvad der er så super cool ved abstrakt? Virkeligheden, den er ikke abstrakt. Men på et billede. Musik. Der skal musik til livet. Men et billede er tavst. Derfor. Alt er abstrakt. Hvordan har du det så med at være i Odder? Jeg hader sgu da Odder. Af helvede til. Hvordan kan det så være, det er netop i Odder, du har slået dig ned, Søren Sokrates? Jamen hvor? Det var der, jeg lavede kunst. Jeg laver kunst i Odder. Hvis jeg laver kunst i Odder, ikke? Hvorfor skulle jeg så ikke bo i Odder? Det er selvfølgelig rigtigt, Søren Sokrates. Det ville være langt at køre fra København til Odder hver dag, bare for at lave kunst. Det skulle være så stupidt, ikke? Det skulle være stupidt, ikke? Men hvorfor er det netop Odder, du har valgt at lave kunst i? Jamen, hvorfor har Odder valgt det? Jeg skulle lave kunst i Odder. Hvordan vil du karakterisere din stil, Søren Sokrates? Jamen, min stil, det er jo det, den er. Det er den jo bare. Men der hvor jeg bliver inspireret i min stil,
som er meget, meget personlig. Men der, det er kubisterne. Der, ikke? Der, det er kubisterne. Det ser du jo, hvad er. Det er kubisterne. Det er fandme ikke mig, der har malet det maleri. Søren Sokrates kan også godt lide at kigge på anden kunst i Odder. Her kigger han på en skulptur af Peter Platon, Trold ved Å. Søren Sokrates, hvordan har du det egentlig med publikum? Publikum, det er simpelthen bare... Publikum, det er røv og nøgle. Røv og nøgler, som man siger. Publikum, de skal fuck af. Så du har ikke lyst til at høre, hvad publikum har at sige om din kunst? Jo, selvfølgelig har jeg lyst til at høre, hvad publikum har at sige. Det er det, der giver på min kunst. Er det noget, du bruger til noget, det de siger om din kunst, Søren Sokrates? Der gider fanden i helvede da ikke. Fanden i helvede. Ikke høre på publikum. Men bliver man ikke nødt til, som moderne kunstner i et moderne samfund, at tænke på publikum og markedsføre sig selv, Søren Sokrates? Jeg er sgu da ikke et reklamebureau, vel? Men bliver man ikke som kunstner i dag næsten nødt til at være det? Jo, det behøver man sgu da. Men derfor behøver jeg sgu da ikke at være et reklamebureau. Vi har i dag fået et spændende indblik i en meget interessant kunstners liv. Tak for i aften. Dennis Demokrit fra Odder.